We're trapped inside the door. Kan I se? You're trapped in Bill's room. Ja, vi kan ikke komme ud. Der er kun en halv dør. Og Peder sidder og spiller guitar i So room. close, no matter how. Så det her, det bliver sjovt. Og jeg har ikke noget hoved. Hvordan vil Peder så finde ud? Peder, hvordan vil du finde ud? Mor. Nå. Okay. Det skal Nico også sige. Sig det, Nico. Nå. Jeg har også prøvet det 5 gange eller sådan. Den her, den ryger ned i ingenting. Ligesom Jay Lars. Petri, din lummergøj. Din lemmerdasker. Det er mig altid, hvad det siger. Fuck, nu er jeg sådan en trekanterarm. Det er så sygt ud, det der. Wow, Mr. Svanearm. Jeg er en fugl. Jeg kan flyve. Pede. Jeg flyver væk. Hvad? Nu er jeg væk. Du kan slet ikke se mig. Jeg er inde i en kasse. Hvad? Sagde Arne Søsen. Jamen, jeg har bare fået det at vide af Søren. Jeg tror, han sagde det. Jeg er inde i en kasse. Hej igen. Jeg er mongolfuglen Arne. Vi flyver væk. Jeg er forvirret, Pede. Pede? Hvordan kan det være, at når at jeg drejer mine øjne til den ene side, så følger mine andre øjne ikke med? Eller mit andet øje, hedder det så. Se, hvis jeg laver monobry, så er det der ikke. Er det? Nu er det der. Monobry væk. Monobry. Goddag, min søn.